Formand Kashif Ahmad stiller op i Københavns Storkreds. Jeg stiller op i Østjyllands Storkreds. Stille spørgsmålstegn ved, om det er realistisk eller ej. Altså, jeg har solgt 120.000 digtsamlinger. Hvorfor skulle jeg ikke kunne få 10-20.000 stemmer? Og er det det samme at sælge digtsamlinger som at samle stemmer? Stort set. Nu har jeg jo ikke opgivet nogen som helst ambitioner om hverken at være digter, eller politiker, eller maler, eller kapgænger, som jeg også er utrolig hurtig. Dværgkaster, utrolig god. Altså, det er nogle discipliner, som vi har glemt i vores tid. Nogle danske traditioner, som jeg meget gerne også vil tage op. Hassan, hvad er din umiddelbare reaktion på, at du blev ekskluderet af Nationalpartiet her til aften? Jamen, der er ikke rigtig tale om en decideret eksklusion i den forstand, at jeg på et tidligt tidspunkt i den politiske proces har gjort det klart for formanden og for det øvrige parti, at jeg er en fyr, der bliver nødt til at slås med folk på gaden, fordi jeg har frasagt mig livvagterne, og folk de bliver ved med at komme og vil skade mig, overfalde mig, forulempe mig, torturere mig og alt muligt. Og det er der ikke nogen mennesker, der kan holde til i længden. Og folk, der truer den almindelige borgers tankefrihed, dem er der jo ikke nogen, der kan hamle op med. Ikke engang politiet. Og politiet, de bruger ikke engang deres ressourcer på dem. De bruger det på at jagte sådan nogle fredelige digtere som mig. Jeg har aldrig nogensinde slået folk ud af den blå luft. Jeg slår kun folk ned, hvis de kommer og har slået mig. Jeg er blevet overfaldt mange gange. I kan bare søge på Infomedia. Det flyttes ud i udgangsområderne. Jeg vil gerne have et forbud imod, at flygtninge, som kommer til landet, kan tilslutte sig for eksempel Gellerupparken, for eksempel Trillegården. Det bliver det sidste ord. Tak fordi du kom. Det er ikke kun Yahya Hassan, der kæmper for sin fremtid i politik. Det her, det var da den værste form for reklame. Det gør mange andre kandidater også, og hvis man skal tage en helt ny Josefine Fock, hun kan da ikke noget for gode varer, så blæser der nye vinde gennem Folketinget efter valget. Hvad mener du, vi skal gøre? Tak skal du have. Hvad mener du, vi skal stille op med flygtningestrømmen? Hvad mener du, vi skal stille op med de ulovlige krige, som Danmark har været med i? Danmark har myrdet flere 100.000 civile og fordrevet millioner. Vi er en krigsførende nation. Jeg bliver nødt til at sige tak fordi du vil være med, og nu må jeg bede dig gå. Vi er krigsforbrydere. Jeg bliver nødt til at bede dig om at gå. Vi er en brigade i den amerikanske hær. Tak skal du have. Og vi kan ikke slippe for vores udenrigspolitiske ansvar. Jeg bliver nødt til at bede dig om at forlade studiet. Vi kan ikke slippe for de konventioner, vi har skrevet under på, de konventioner, som vi har ratificeret. Hvis du vil gøre mig til grin på åben skærm, så kan jeg love dig for, at det kommer lige direkte tilbage i hovedet på dig selv. Ha' en god aften, og slipset symboliserer i øvrigt hundesnor. Tak skal du have. Tak til Yahya Hassan. Nu har politiet jo så, du har været nede ved politiet i dag og snakket med dem i dag, og det er angiveligt om, at du har været ude og køre en biljagt i narkopåvirket påstand. Er det noget, politiet de bare finder på, eller hvad siger du? Er der ikke noget hold i det, når de trods alt vælger at tilbageholde dig, som de har gjort i dag? Det er ren frihedsberøvelse, tortur, chikane. Jeg har over 4 politiklagesager ved DUP'en kørende mod Østjyllands politi. Aldrig imod nogen andre politikreds. Jeg har aldrig nogensinde gjort eller blevet forulempet af nogle betjente uden for Aarhus. Sidst for nogle uger siden kørte jeg mod ensretningen inde i København. Der kom der en betjent i fuld ornat og sagde, bankede på, du kører sgu mod ensretningen, kammerat. Vil du lige vende snuden? Så sagde jeg, jo, helt sikkert, tak skal du have. Hej, og god dag og alt muligt. Men hver gang jeg er i Aarhus, så bliver jeg forfulgt af en speciel enhed. Det er de samme betjente, der bliver ved med at forfølge mig. De ligger på lur overalt, de sporer mig, de aflytter mig. De dukker op ud af den blå luft. Jeg tror, det er spøgelser, mand. Jeg ved ikke, hvor de kommer fra. Og vi prøver at give muslimerne skylden for alt i vores samfund. Men er det muslimernes skyld, at Danmark ikke længere har national selvstændighed? Er det muslimernes skyld, at Danmark ikke længere har noget til fælles med sin skandinaviske naboland, politisk eller etisk? Er det muslimernes skyld, at vi har udsultet den offentlige sektor, således at de svageste i vores samfund, de får det dårligere og dårligere, og at uligheden er steget fuldstændig grotesk, selvom vi betaler den højeste skat? Og var det muslimerne, der solgte dong? Og hvad med den gamle dame på et plejehjem, vi hørte om for et par uger siden? Hun blev smidt i seng, bundet og bastet fast, fordi hun skulle ikke forstyrre en hjemmehjælper 2:15 med toiletbesøg, vel? Næste morgen var hun kvalt. Men ja, vi skal jo spare. Og alle de her problemer, det er de problemer, som er Danmarks problemer. Det er de problemer, som er vores samfunds problemer. Men fordi vores politikere er nogle hyklere, fordi vores politikere er nogle kujoner, fordi vores politikere er nogle djøffer og nogle bureaukrater og nogle fuskere og nogle folk, der manipulerer med os og spiller underklassen op mod hinanden og får de danske fattige til at have de muslimske fattige og omvendt, jamen så har de brug for en syndebuk i alt det her, fordi de ved godt, de har lavet drag i den. Hvis danskerne er sure, så kan jeg sagtens forstå, at danskerne er sure, men deres vrede,
er blevet manipuleret med og blevet rettet mod de forkerte. Det er ikke muslimerne, der er de største skurke. De største skurke er de folk, der sidder inde på Christiansborg i jakkesæt og fortæller... det er en meget heftig svada, og jeg vil helt sikkert blive beskyldt for at være en kujon, fordi jeg ikke afbrød dig før. Så du har med garanti ikke gjort noget i dag, der var ulovligt, som gjorde, at de havde... Jeg er fri nu. Hvis jeg havde lavet noget ulovligt, min ven, så havde jeg været i grundlovsforhør i morgen tidlig. Jeg har ikke gjort noget. De har tjekket alle mulige ting. De har lavet alle mulige forhold, åbenbart. De har rensaget alle mulige steder, tror jeg. De har beslaglagt en masse ejendele for åbenbart at teste ting og sager, sådan noget bøger og sådan noget. Jeg ved ikke, hvad de vil få ud af Karl Ove Knausgård, hvis de ikke har tænkt sig at læse hans bøger. Men de må da gerne beslaglægge bøgerne. Er det her så et endegyldigt farvel til politik, eller hvordan ser det ud? Nej, det er det ikke. Man kan ikke lade være med at blande sig i politik. Jeg vil selvfølgelig blive ved med at have en mening. Men jeg er ude af partiet lige nu, fordi for at vi ikke skal modarbejde hinandens interesser. Jeg støtter stadigvæk Nationalpartiet. Og med dine ord, så er det simpelthen bare Østjyllands politi, der har indledt en heksejagt på dig? Ja, og det kommer de til at fortryde. På den ene eller på den anden måde. Helt sagligt, men også på gadeplan. Hvordan skal det forstås? P2 melding, gamma 62 skifter. Godt. Nej, han er med fra Aarhus-studiet. Ja, Hassan, kan du høre mig? Ja, det kan jeg meget vel. Det er godt. Så kan du måske... Høre mig? Ja, jeg kan høre dig tydeligt, og klart, jeg kan også ovenikøbet se dig. Prøv lige at forklare, fordi der er noget usikkerhed, både omkring spørgsmålet om eksklusion, og spørgsmålet om, hvorvidt du har været anholdt. Først og fremmest, er du blevet ekskluderet af Nationalpartiet? Der er ikke tale om en decideret eksklusion i den forstand, da det jo ikke er sådan nogen traditionel form for eksklusion, som er foretaget. Det foreligger således, at jeg på et tidligt tidspunkt i den politiske proces har gjort det klart for partiet og for min formand, at jeg er en person, som er truet og som bliver nødt til at slås med folk på gaden. Sådan er det. Jeg har ikke nogen livvagter. I vil ikke gå i mine sko. Fint nok, så bare pas jeres laksko. Lad være med at blande jer i min forretning. Hvis der kommer voldsmænd, forbrydere, bandemedlemmer, LTF, Black Army, chakaler, lømler, som truer den almindelige borgers tankefrihed, så er der ikke nogen, der kan gøre noget ved det, udover mig. Og det skal I bare lade mig om, at jeg så oven i købet bliver chikaneret af politiet, forfulgt af politiet, aflyttet af politiet, sporet af politiet, at de forfølger mig, at de i tid og utid tager mig ned i hullet og banker mig ned i kælderen. Jeg har flere politiklager kørende imod dem. Jeg har politiattester. Jeg har vagtlægens ord for mine skader. Og det er ikke fordi, at jeg skal blive patetisk her og blufærdig og tage tøjet af og sådan noget, men jeg har da her på hånden i hvert fald noget blod og noget tydeligt, der kan ses, at jeg også den her gang har fået en omgang med kniblen og har fået peberspray og har fået hele turen, og jeg har altså siddet i isolation siden 11:30 i formiddags for ingenting. Og det er noget, som jeg skal forholde mig til hver evig eneste fucking dag, når jeg befinder mig i Aarhus. Fordi Aarhus, de bruger ressourcer på at have 2-3 fucking strisser til at køre efter mig hver eneste fucking dag, og det ender galt for dem. Fordi jeg har meldt mig ud af politik nu. Og hvis der kommer nogen og vil fuck med mig, vil dræbe mig, vil forulempe mig, vil frihedsberøve mig og torturere mig, og det er myndigheder, og det er bander, og jeg kan ikke stole på nogen, hvad fuck vil I have, jeg skal gøre, mand? Jeg vil gerne snakke med Søren Pind om det her. Det her, det ender galt for de der er betjent, og det ender galt for bandemedlemmer, der bliver ved med at chikanere mig. Jeg har kontakter i begge ender af kongeriget, og sådan er det, og det må I lære at leve med. Jeg har det fint, som jeg har det. Jeg tager kampene op, jeg laver mine bilag, og jeg snakker med folk på gaden, jeg har styr på mine forretninger. Jeg skal nok finde ud af det her lort. Men I skal ikke komme og sige, at narkokørsel og alle mulige pis og lort og biljagt og sådan noget, det er ikke sådan landet ligger. Og alle jer, når I er færdige med jeres jak og jeres bullshit, og debatten den engang dør ud, så ender jeg alligevel med at ringe til mig for at sætte gang i den igen. Og jeg skal nok holde maskineriet kørende. Jeg har en digtsamling, der kommer lige om lidt, og jeg bliver ved med at blande mig i debatten. Jeg bliver ved med at være politisk, og I har lige talt om de der fucking flygtninge. Deres bedste forældre er født i flygtningelejre, de er født i flygtningelejre, og dem der fucking er født her, det er ikke engang gået op for dem, de ikke er født i en fucking flygtningelejr. Så jeg siger bare til jer, det er sådan her landet ligger. Jeg har ikke mere at snakke med jer om. Jeg har fortalt jer, hvordan landet ligger. Og fuck af med jeres borgerlige pis og alle jeres løgnhistorier. Og I kan bare smide alle de rænker I ved imod mig til min pik. Og den er omskåret, og den er flot. Og god aften til dig. Jeg synes, du er en fin fyr. Jeg kan faktisk godt lide dig. Undskyld tonen. Hej. Og hils Pia.
Lød det altså fra Yahya Hassan som kommentar til, at han er blevet ekskluderet af Nationalpartiet her til aften. Vi spørger dig til sidst her, fordi du holdt nemlig også en ene tale i dag på et pressemøde, der var 56 minutter. Hvis man skal bygge bro, så skal man jo faktisk også kunne lytte. Er du i stand til det? Hvad behar? Jamen, jeg får at vide nu, at vi desværre ikke når mere, så vi må lade det stå som svar, men du skal i hvert fald have 1000 tak.